I got 3 stripes. Hej og velkommen til Juliane Helgehans. I dag har jeg Nord kunne lide billedet. I dag har jeg Nord med Amager, jeg har haft med før. Ja. Den er vel linket heroppe. Eller heroppe, jeg kan ikke huske hvilken side det er. Jeg har også haft Sippe kom lige ind. Jeg har også haft Sippe med før. Ja, det er også linket heroppe. Ham havde jeg med i et par videoer, så ja. Og så har vi Luna med. Og Luna, du kan præsentere dig selv. Jeg hedder Luna. Hvordan kender vi hinanden? Over YouTube. Gør vi ikke? Jo. Sådan cirka. Og så kender vi dig lidt. Jeg kender dig lidt igennem ham og nej, jeg kender dig før ham. Nej, og så er nok Norb, sådan og Emma. Ja, og Isabelle faktisk, fordi jeg første gang så Isabelle snakkede om dig. Hvad? Isabelle. Ja, det kan jeg godt huske. Hun snakkede om det sådan der helt i starten. Gjorde hun? Ja, så sagde jeg også, jeg ved godt, så snakkede sådan om det. Jamen, jeg kan bare huske, at du stod til gym, så havde du sådan en flænge i himlen bog. Ja. Prøv lige at og der er sådan helt kort hår. Det dufter mega godt. Det er ikke engang næsten. Du skal ind i billedet. Undskyld. Okay, det første vi smager på, det er sådan en der. Fuck, det dufter godt. Det ser fucking klamt ud. Fuck, det er blødt. Det er den her Hartwig jordbær et eller andet. Sådan noget rigtig jelly shit. Det er ikke ulækkert. Det er så åben Oreos. Ej, hvor ser det klamt ud. Fuck, det er så frøet. Nej, det mener du ikke. Det dufter. Jeg vil lige vise, hvordan det ser ud. Skal jeg starte? Må jeg starte? Ej, hvor ser det klamt ud. Må jeg godt please starte? Prøv at se, så I kan se det ser. Sådan her. Det er sådan nogle jelly, det er sådan noget terninger. Skal jeg tage en hel linje, eller? Det lugter som små sure. Ja, det er faktisk rigtigt. Må jeg godt tage en bid af pladen? Klamt at sige. Nej, hvor er det klamt det her. Okay, klar. Okay. Jeg vil have en til. Prøv at smage godt. Nej, jeg kan ikke klare konsistens. Det er for helvede. Man kan ikke tale med. Det smager faktisk af vingummi. Lidt af vingummi. Giv mig mere. Jeg giver det en ener også. Jeg giver det 10. 13 ud af 10. Det er ud af 5. Så giver jeg ikke. Er det 1 ud af 5 eller 1 ud af 10? Okay. 1 ud af 5. Okay. Hvis det er også, er det så ikke bedst 1 ud af 4, fordi det er sådan, jeg er 4. Okay. 1 ud af 4 er også. Giver du den 1 ud af 4? Mhm. Jeg giver den 4 ud af 4. Gør jeg også, man kører sgu godt. Så giver jeg den 3 ud af 4. Du skal ikke spise det hele, jeg vil også. Så tager vi de her. Ej, de smager så dårligt. Reese's Peanut Butter Vil du have Cups. noget mere? Peanut butter, det er fucking brød. Jeg var sådan alt lavet. Okay, 3, 2, 1 nu. Hey, hvad er jeg klar? Det smager godt. Det smager som peanut butter. Chokolade. Det er ikke ret mærkeligt. Jeg får 4 også. Jeg klar 4. Nej, det er bare jeg bestemmer meget. Nej, vi skal også sige, for mig får den 4. Jeg vil give en etter. Jeg giver den 3. Hvad er det? Det er ikke bare sådan noget Chokolade eller andet? Det er crunch. Crunch. Nej, hvad står der? Crunch Står der Trunk. sådan noget nøjere nu? Get the Friday feeling. nøjere. Det er Friday i dag. Er det ikke Friday? Det er Friday i dag. Her er en eller anden bid. Og nu gør jeg det her endelig. Okay, very crunchy. Crunch. Det smager underligt. Det smager jo karamel. Ej, det er lidt smager. Hvad de hedder? De der runde nogle. Ja, jeg ved, de der rundt de Maltesers. Ja, Maltesers. Ja. Din den får 4. Jeg giver den 2. Nu giver jeg Jeg giver den 2. Hvor meget giver du den? Jeg giver den 4. Giv mig. Nej, jule. Ja, du må gerne åbne. Skal du forklare, hvad det er, hvad det er med? Det er Oreos. Alle kender Oreos, for det er strawberry cheesecake flavor. 3, 2, 1. Nej, hvor fanden. Du smager de der kiks, man fik som barn. Så tager vi det her fluff. Er du klar? Er I klar? Ja. Nu smager det noget. Bare guf. Det smager bare guf. Hvis man gerne vil have guf til is, så bare købe det der. Hvor meget giver I den? Fordi jeg havde rated Oreos'ne. Jeg giver den 4 Oreos'ne. 2,5. Ja, men han får altså ikke særlig meget. Den her. Smager en skid, sådan bare lidt guf. Den får 3. Jeg får 2. Nej, det gør den altså ikke, jo. Halvanden. Den får 3. Hvor meget giver du den? 1. Vi så lige lave en outro. Nu laver din outro. Nu er dig, der har lavet outro i Hvad det. er en outro? Ja.
Hvis du kunne lide den her video, så tryk den like-knap. Ja. Og subscribe. Og følg Instagram, må man godt lade en... Ja, må du gerne. Okay, følg min Insta. Og like alle dine billeder. Så var der ud igen. Det kommer til at stå nede i beskrivelsesboksen. Og det er fordi, der er noget af min Instagram og min Facebook allerede. Yes. Og der kommer hans, og hans, og hendes. I får finde noget beskrivelse. Det er det folk vil til. Doing like 95 on the interstate, looking for a dinner plate.